Der fik du ham lige i smasken. Bang, bang, bang. Easy. Syv til det. Jeg forstår så bare ikke, du vælger den lille bog, altså den lille pistol. Om jeg er jo novice. Noget vi er i USA. Det er Land of Free. Du skal bare ikke stå der. Nå, men jeg har bare taget noget. Jeg har bare taget noget andet med. Hey. Ja. Værsgo. Er det blevet sådan en penismåling, vi har gang i her på skydebanen? Det er en klassisk penismåling. Jim, am I being outgunned here? Well, you know, they always say size does matter, and in this case, he might have you a little bit outgunned. He's got a lot more bullets than you have. You've got like 5, and he's got like 18. Ej. Jeg har faktisk været en kammerat, Peter. Det er fair play. Jeg har kun smidt 5 i den. Ja, se, nu kender jeg psykopaten igen. Ja, han er sgu færdig. Nu kender jeg psykopaten igen. Hvad? Han er død nu. Du har skamskudt buen på ham. Jeg har lige glemt alt det, jeg sagde om, hvor farlig våben er. Det skal være løgn, om du skal overgå mig på volumen, Esben. Du havde den der latterlige. Ja, bare vent. Jeg går lige ud i receptionen. Nej. Det var dig, der startede hele den leg her, Esben.